Okay, nu er vi kommet der lige derhen. I kan måske ikke se det, fordi det er lidt mørkt. Fordi klokken den er mange. Og her er der nogle græskar. Det begynder, når vi kommer længere ind. Vi ses igen. Vi starter. Vi begynder, når vi kommer længere ind. Og her er starten af... Det begynder allerede at blive lidt nøjeren her. Og vi skal gå lidt før, der måske kommer en bunker. Der kommer en bunker lige om lidt. 6-7. Og nu er vi kommet lidt længere ind i skoven, hvor det begynder at blive giftigt. Og der kommer en bunker nu. Okay, det er fucking nøjeren nu. Det er sygt nøjeren. Vi filmer lige indtil vi er ved bunkeren. Nej, det gør vi ikke. Ja, det gør vi. Der er et skelet der. Okay, Spooky, scary skeletons. Vi ses. Okay, den første bunker, der kommer, så slutter vi nok, fordi ellers bliver det lidt for langt. Og det er lang tid, så. Vi filmer bare igen, når den kommer. Den kommer lige om lidt. Yes. Spooky. Okay, og nu er vi ankommet til bunkeren, så... Skal jeg gå ind? Skal vi lige slukke lyset bare lige for? Nej! Bare lidt uhyggeligt, så har vi noget her. Der er noget der. Kan I lige selv Ghost Walk 6 Blåvand Bro er... Der hvor der står 6. Og nu går vi ind i mørke rum. Og tak for denne video. Nu slukker vi. Nu slukker vi simpelthen. Vi ses, mand!